Hos Grønbæk & Sønner kan vi levere rigtig mange forskellige former for klimasikringer. En af de løsninger, som Grønbæk & Sønner kan levere til klimasikring, er en simpel tilbageløbssikring. Som vi kan se her på modellen, så sikrer den, at vandet kun kan løbe ud af pumpestationen, men aldrig kan løbe tilbage i pumpestationen. Og herved sikrer man, at f.eks. overløb fra en å, hvis den løber tilbage og stiger op på grund af monsterregn, så sikrer man sig, at åvand aldrig nogensinde kan løbe tilbage og så oversvømme efterfølgende arealer. I Sverige har man i de seneste 15 år brugt den her type tilbageløbssikring med rigtig gode resultater. Måden den fungerer på, det er, at vandet kan løbe den her vej igennem, men så frem til vandet stiger op, så vil det gå ind og lukke her, således at vandet kan aldrig gå tilbage i røret. Hvis man er husejer, og man ligger i et lavtliggende område, hvor der er muligheder for, at kloakkerne kan stue op, og man kan risikere oversvømmelser i kælderne, så har Grønbæk & Sønner en type 3 godkendt løsning, som sikrer, at kloakvandet ikke kan stige op ind i kælderen, og er dækket af alle forsikringens følgeskader. Den måde, som den fungerer på, det er, at spildevandet ind fra husejeren kommer og løber den her vej igennem. Ved normal vandstand, så sker der det, at der kommer høj vandstand ude i vores kloaknet. Det vil så betyde, at brønden herinde begynder at blive fyldt, og efterhånden, som den bliver mere og mere fyldt, så vil klappen her gå op og lukke. Og lodsejeren kan så ikke få noget spildevand tilbage og ind i oversvømmede hans kælder. Som et supplement til vores klimasikring, så har vi også et komplet udlejningsprogram, hvor hvis skaden er sket, jamen, så kan man leje forskellige typer pumper fra Grønbæk & Sønner. For eksempel så har vi den type her, som er en mobil udlejningspumpe, som man kan sætte bag efter en bil og så køre ud og hurtigt foretage en ompumpning på stedet. Alternativt så har vi også vores stykkede pumper, som man kan komme og leje hos os også.